sidder vi så her og kigger lidt på landskabet. Det er sgu et smukt landskab. Foran os ser vi en sø. Og i søen, der spejler sig der er et stykke hav. Ikke? Øj. Jeg har været lidt overtur indtil nu. Jeg er ikke helt på toppen. Kan du ikke se min lille... Det er simpelthen for dumt. Jeg synes, det er lidt tyndt i dag. Ja. Så heroppe i baggrunden, der har vi Marievagen, som vi kender den. Hernede i forgrunden, der har vi en mand. Brasser. Øj! Det er det, man kalder en brassemand. Det er en tung fødsel. Lige her lidt af udsigten herude. Pampas, som vi kender det. Der mangler flamingo. Det havde ellers været en god udsigt at skide til. Er det noget med, du vil sende en hilsen til nogen? Jeg vil gerne sende en hilsen til Christoffer Trosgaard for det her. Det er fandme en udsigt, der vil frem i verden, når man skider. Lydbilledet er ikke helt perfekt, men sådan er det. Tak skal I have.